nye cheftræner Anders Jensen fik sin første kamp her på Hancock Arena i dag, og Anders, sådan generelt kampens forløb, hvordan synes du indsatsen var? Indsatsen er ikke en finger at sætte på, det er der slet ingen tvivl om. Jeg er rigtig stolt af den præstation, drengene går ud og laver. Synes vi er dygtige til at få lukket ned for den. Jeg tæller ikke ret mange chancer end anden, det straffespark og den de scorer på. Det synes jeg var positivt. Og så synes jeg, vi tilspiller os en del flere chancer, end vi har gjort de andre, eller de sidste mange kampe. Så alt i alt positivt. Så jeg tror ikke, der findes nogen, der hader at tabe mere end mig. Så det gør selvfølgelig ondt. Men hvis vi skal se på det i perspektivet, så synes jeg, at der er i hvert fald noget at arbejde hen imod. Jeg synes, der er lys for enden af tunnelen. Det er der slet ikke tvivl om. Fordi jeg synes, drengene går ud og gjorde det, de skulle i dag, og det er jo kun et spørgsmål om marginaler, for at vi får scoret på nogle af de store chancer, vi har. Dem skaber vi lige pludselig. Det er rart. Og det du nåede at arbejde med, jeg vil sige, den ene gang du har været til træning med den, det kunne du også se, at de havde forstået noget af i dag? Ja, bestemt. Det sad egentlig forholdsvis i skabet. Der er nogle ting, hvor vi lige bliver lidt for passive, hvor vi ikke lige er helt klar over, hvem der går i pres, men det justerer vi på. Altså det er klart, det er 30 minutter, vi lige intensivt har været i gang med at arbejde med de der ting, og det får vi lagt hurtigt på. Jeg er meget fortrøstningsfuld efter dagens præstation, selvom jeg gerne havde kørt hjem med 3 point. Og chancer, hvis vi tæller chancer, så må vi også sige, så er der ingen tvivl om, der har flest chancer i kampen. Vi får dem bare ikke udnyttet. Nej, det er jo sådan, det er med den position, man er i. Vi er i nu. Altså, når man har lidt stolpe ud, så er det sådan, det er. Og det er sjældent, det bare lige går fra 0-0 til 4-0. Altså, det er nogle ting, nu kommer vi til de chancer, det er det positive. Og så skal vi selvfølgelig have puttet noget selvtillid ind i knuppen på spillerne, og tro på, at de nok skal sparke den ind. Det har vi mange træningsuger til nu. Til slut, hvor det hele bliver hektisk, og der er ved noget tumult nede i deres mål faktisk. Hvad ser du, der sker der? Jeg ved faktisk ikke rigtig helt, hvad der sker. Jeg ser det ikke, for jeg er i gang med lige at instruere i, hvad vi gør nu. Altså, fordi der skal vi selvfølgelig lægge på. Så jeg ser faktisk ikke, hvad der sker. Men det er da klart, at nu har man lige været væk fra gamen siden sommeren, og nu kunne man da i hvert fald rigtig mærke, at blodet sugede rundt i kroppen igen. Det var også en rar fornemmelse. Og se frem mod FA 2000, så er du fortrøstningsfuld i forhold til, det bliver jo en 6-points kamp, kan man nok sige jo. Jeg synes, det er for tidligt at lægge de der ord ned over det. Også der er mange, der skal spilles meget fodbold endnu. Vi går efter at bygge på, og så tager vi præstation for præstation. Det eneste, vi skal forholde os til, det er, at præstationen skal være der. Ellers så vinder vi ikke. Og det ved drengene, og går vi ud og præsterer, som vi gør i dag, så har vi i hvert fald en chance for at tage 3 point derovre. Godt. Tak for det her, Anders, og prøv med fremtiden. Ja, det var så lidt tak.